はいはいはいはいはい、よし、ja, hej, undskyld at vi forstyrrer. Vi skulle bare høre om du kender den her pige. Nej. Okay, du kender hende slet ikke. Det er ikke din grænnjæse eller et eller andet. Prøv at høre, kammerat. Ellers skulle jeg kalde dig Julie. Hva? Jeg tror, hvis du skylder min ven her en undskyldning. Ja, vi har afsløret dig. Hvad er det for en ussel menneske, der finder på at lokke uskyldige drenge herude på Lars Tønskydes mark og hænge dem op i en bollegyng, hva? At du ikke skammer dig, din perverse stodder. Du skal ikke afbryde mig. Det er så dejligt trygt, når man kan sidde derhjemme bag computerskærmen, ikke? Men bare fordi du indavlet ligner elefantmand, så behøver du ikke at snyde dig adgang til teenage-numser. Simon? Lad os bare tage hjem. Og så holder du nallerne for internettet! Er du med? Case closed. Det føles godt at stanse forbryder. Jeg troede virkelig, jeg havde fundet hende. Min drømmepige. Rolig nu, Romeo, ikke? Tag det som en player som mig. Der er masser af piger derude, ikke? Nettet er gigant. Au! Hvad laver du? Marius. Hvad laver du? Han har stadig mit dick pic. Hvad? Han har stadig mit dick pic. Ja, det har han. Hvad tror du, han sidder og gør til det lige nu? Vi skal have det slettet! Det skal ikke, jamen det skal da ikke ligge der, vi skal have det slettet. Det er dick pic, altså kommer du ud på internettet, så ser alle fra gym det, så er mine tre år på gym spoleret. Hold nu kæft, man kan knap nok se din del på det. Det er det, jeg mener, det skal slettes! Er du med mig, eller? Altså... Fint! Det gør også være, at han allerede har slettet det. Hold nu kæft, skulle vi ikke ind og fjerne det, eller hvad? Men nu er han jo lige på toilettet. Lige give manden en chance, ikke? Han har været derude en halv time. Ja. Ved du, jeg synes, han lignede den rundhåndede type. Jeg tror, han har 50.000 følgere på sin Instagram. Og lige nu, der sidder han og deler billedet af din dealer med dem alle sammen. Fuck det her! Oh, hey, vent på mig! Hallo? Ryk! Nu kommer du herude, din tykke, fede Ole Arnedal! Tak, Marius. Selv tak. Du skal ikke sidde der og prøle af dem til Simons dickpick! Wow! Hvis det her ikke er indgangen til en skjult dickpick-server, så ved jeg sgu ikke, hvad der er.